Mégin Ares er en lille folkelig sejlforening, der ligger til ved Aarhus Havn. Fra Fiskehuset er der kort vej ned til vores bro, men du kan også inde på vores hjemmeside under nyttige links få et bedre overblik over, hvor vi præcist ligger. Vi har 2 26-fods Nimbus-krydsere. En Nimbus 26 er en klassisk dansk havkrydserkonstruktion af Bjørn Olsen. Hos os stiller vi ingen krav til dine sejlevner. Her kan du være med, selvom du blot vil ud og nyde havet og naturen. Men hvis du ønsker det, kan du også lære at sejle på alle niveauer hos os. Du har mulighed for at komme med på en prøvesejlads for kun 50 kroner. Eller en hel sejlsæson fra april til oktober for 400. Udover hyggesejlads tilbyder vi skolesejlads. Du kan blandt andet lære at styre båden på alle halser. Udføre stavvendinger, bomning og kursændringer. Lære om knob og håndtering af tovværk. Trimme sejl til den givne vindretning. Planlægge og udføre havnemanøvrer for sejl. Og også udføre mand over bord manøvrer for sejl. Bare lad genoen, hvad er det? Yep. Vi har tilknyttet 2 dygtige sejlinstruktører, der har mange års erfaring i sejlads. Du er meget velkommen til at kontakte os per mail eller ringe til os. Vi glæder os til at høre fra dig. Den er låst, lige snart du har hævet op.